Leder du efter et intelligent kølefryseskab, som opbevarer din mad optimalt, og som samtidig hjælper dig med at modarbejde madspild, så er den her model helt rette for dig. For især de yngre i familien kan ubeslutsomheden være årsagen til, at lågen ikke altid bliver lukket lige med det samme. Men det er der råd for. Modellen her er nemlig udstyret med intelligente sensorer, der registrerer dine vaner og tilpasser sig herefter. Så hvis døren åbnes oftere, vil temperaturen i køleskabet automatisk tilpasse sig, og på den måde forhindrer unødig opvarmning af fødevarene. Indretningen er meget brugervenlig, og køleskabet er udstyret med to smarte opbevaringsbokse. Den ene er til frugt og grønt, og den anden den er til kød og fisk. Du vil få en konstant temperatur på kun 0 grader ved kød- og fiskskuffen, hvilket lader din fødevare holde sig bedst muligt. Og er du også optaget af at holde dit køleskab rent, og vil du gerne undgå, at der går bakterier i din mad, med skabet her får du en helt speciel antibakteriel funktion, som hedder Fresh Air. Den bevarer din madvares friskhed i op til 60% længere tid end i konventionelle køleskabe. Det betyder også, at du vil undgå madspild i en højere grad, og det er godt for dig og miljøet. Derudover har skabet No Frost, så du aldrig skal afrime skabet. Er du i tvivl om noget, sidder vi altid klar til at hjælpe dig på telefonen.